filme rummet også, så man kan se, hvor det er. Ja. Man kan sgu se ind her fra den her side. Eller på den her vinkel, man kan se ind. Du kan se den der. Inde i hullet. Det er tydeligt at høre, at de løber rundt. Jeg prøver at filme herovre. Godt bare lige knække af, og så kommer der helt fedt til at løbe derinde.